TaylorMade har vi speciale i skræddersyet tøj. Vi laver jakkesæt og skjorter fra bunden, så man kan få præcis den pasform, snit og design, man har i tankerne. Vi hjælper både dem, som har noget helt specifikt i hovedet, men også dem, som skal rådgives fra start til slut. Vi benytter os af australsk og italiensk uld fra møller, vi har udvalgt, så vi kan give den bedste kvalitet, samtidig med, at vi har en simpel prisstruktur, så det er nemt overskueligt. Vi har altid vægtet kreativ frihed højt i TaylorMade, og vi har sammensat vores model, så vi kan lave præcis, hvad du ønsker. For eksempel når det kommer til sådan noget som reverset på jakkesættet. Vi har vores egne standardbredder, men ønsker du noget helt specifikt, jamen, så klipper vi bare efter det. Det samme gælder, når det kommer til vores stoffer. Vi har klassisk uld i tykt og tynd, som du nok kender, men også de mere eksotiske, sådan noget som bomuld, velour, hør og mere. Vi har altid bestræbet os på eksklusiv service, hvorfor vi blandt andet altid har noget koldt og varmt drik at byde på inde i butikken. TaylorMade er din destination, når du vil have noget lidt ud over det sædvanlige, og vi står klar hele året til at hjælpe dig med præcis det, du står og ønsker. Klik på linket og book en tid i dag.